Hvad er det der, der er møde? Ja. Kom ind. Altså station? Ja. Kom ind. Godt nok tiden. Det må man sige. Der er godt nok mange møder. Hele tiden. Altså, jeg går fra møde til møde. Jeg har været til møde lige siden jeg mødte i morgen. Ja. Det er nogle vanskeligt at nå. Ja, faktisk også. Jo, absolut. Ja, jeg ser, at jeg er kommet. Det er godt. Tak for det. Jeg beklager forsinkelsen, men jeg sad i et andet vigtigt møde med nogle svære ting på dagsordenen. Der var nogle rigtig vanskelige beslutninger, der skulle tages. Og jeg håber, I har forståelse for, at jeg følte ikke, at jeg kunne forlade det møde. Men tak fordi I er kommet. Og så har vi også udentjenesten med. Det skulle vi have i hvert fald. Vi må lige se, hvordan det her system virker. Er der nogen, der har læst ordvejledningen på F2? Jeg tror, I skal tænde op på den store nok der. Prøv at ringe efter en student. Er der nogen, der ved, hvem der har forstand på det her? Ej, altså Søren Ejner ved det jo. Jeg prøvede Søren Ejner. Søren Ejner. Ja. Har du? Ja, jeg er kommet. Ja, vi skal have vores udtjeneste med her. Okay. Vi kan finde ud af det. Det er... Så kører det. Super. Nå, men uden at opholde os yderligere, så kan jeg jo se, at vi allerede er lidt bagud, så vil jeg gå direkte til sagen. Men inden vi går direkte til sagen, så synes jeg måske lige, at vi skal holde en lille præsentationsrunde. Det er jo ikke første gang, vi holder statusmøde. Jeg synes alligevel, at der er et eller to nye ansigter omkring bordet, så jeg tænkte måske lige, så alle ved, hvem vi er. Bare lige kort omkring, hvem I er, hvor I kommer fra. Undskyld, jeg hedder Susanne Flintholm Andersen, og jeg sidder i MENA, altså vores Mellemøsten-kontor, og der sidder jeg i team 3. Det siger måske ikke jer andre så meget, men det er faktisk det team i MENA, altså Mellemøsten-kontoret, som netop har med det her område at gøre. Jo altså blandt mange andre sagsområder. Før MENA, der sad jeg på ambassaden i Tel Aviv, hvor jeg beskæftigede mig med mange forskellige sagsområder, der jo alle sammen et eller andet sted havde sit udspring af ambassadens virke i netop dette vigtige område. Jeg startede i Udenrigsministeriet tilbage i 2002, altså hvor jeg sad med et helt andet område end det, jeg så sidder med nu i MENA, vores Mellemøsten-kontor. Men det var vist kort om mig, og jeg kan så måske bare sige, at jeg er her i stedet for Thomas, som jo så ikke kunne være her i dag. Jamen, jeg hedder Pia Nielsen, og jeg startede i UFT for 3 år siden. Jeg startede i UFT, og så kom jeg i Kvæg. Der var jeg i, jeg kunne ikke nå med det. Jeg tror, det var i 2004 til 2006. Ej, det husker jeg ikke, men jeg tror egentlig heller ikke, at det har så meget med den dagsorden, vi står overfor. Jeg hedder så Pernille, og efter 3 år i Dhaka, så kom jeg til økonomikontoret. Og der har jeg været et godt stykke tid, lige afbrudt af 6 måneder i HR, men hvor jeg så også samtidig passede mit job i Øko, så man kan sådan set sige, at jeg har været det ret lang tid efterhånden. Og det er jeg sådan set også meget glad for, og tænker, det har jeg tænkt mig at fortsætte med. Jo, Kim Bæk Poulsen. Jeg sidder i det, der hedder EVA for kort, som altså er evalueringssekretariat. Det er en stabsfunktion. Det er ikke ligesom I andre. Vi sidder altså i en stabsfunktion i stedet for de kontorer, som I andre kommer fra. Der har jeg ikke siddet altid. Jeg har været herinde i forholdsvis mange år, og har altså også taget min turnus og mine runder i Afrika. I Tanzania blandt andet nogle meget interessante år, hvor vi var med til at lave nogle processer, tror jeg, som var med til at rykke flere af de dagsordner, som vi arbejder med herinde. Men jeg har også været i Bangladesh i de store år, der, hvor vi havde de store programmer kørende derude, og det var umådeligt interessant og meget nyttigt selvfølgelig for mit arbejde i dag i EVA, altså evalueringssekretariatet, hvor jeg kommer fra. Jamen, så tak for ordet. Mit navn det er Liv, og jeg arbejder i SIG, altså det der hedder Sikkerhedskontoret, og der har jeg været siden 2010 i
med taktisk sikkerhed, og min baggrund herfor har været, at jeg har tidligere været ansat i PET, nærmest CTA med et rigtig godt samarbejde med FE, og det betyder også, at jeg har hands-on erfaring med strategiske analyser. Jeg kan naturligvis ikke komme nærmere ind på det, men da det er strengt fortroligt. Så. Jeg sidder jo så med til det her møde i dag, og jeg må indrømme, jeg er måske en lille smule i tvivl, om jeg er den rette til at være her. Men jeg har ikke beskæftiget mig med det her emne før. Det vil jeg selvfølgelig gerne, men jeg kunne også godt måske håbe, at det ikke var... Jeg er utrolig glad for, at du er kommet. Tak. Fordi Tak. det er jo en meget vigtig... Tak for det. Det var meget nyttigt. Så ved vi ligesom, hvor vi er, og ikke mindst, hvem vi er. Det synes jeg er meget, meget nyttigt. Og når vi nu skal i gang med mødet, og det synes jeg egentlig, vi skal, fordi hvis ikke der er nogen højlydte protester, så synes jeg, vi skal gå i gang. Men vi skal også have noget godt. Der er jo kage og kaffe, så Liv, kunne du ikke sende kagen rundt? Jo, naturligvis. Værsgo. Går det? Bare en pakke ud. Kom så. Ja, er der noget mælk? Jeg har også nogle tallerkener her. Vil du ikke bare der? Jo, vil du ikke sende den der videre? Det kan være. Kan I ikke smide det her i skraldespanden? Ja, jeg er mere diskret. Har vi nogle Vi skal lige bruge nogle flere servietter. Ja, Hej nok. Var der noget kaffe? Ja, men hvis vi alle har fået noget sødt og noget kaffe i kaffekoppen, så synes jeg, at vi skal gå direkte videre til substansen, som er status siden sidst. Jeg ved ikke, om der er nogen, der vil lægge for. Ellers så kunne vi jo bare tage en hurtig bordrunde og lige forvente alle hjørnerne. Jeg tænkte, det smarteste er, hvis vi starter her. Og nu er vi jo, som jeg sagde, mange i lokalet, så hvis vi lige hurtigt siger igen, lige hvem vi er. Bare navnet. Vil du starte? Ja, Susanne Flintholm Andersen, MENA. Jeg var her jo i stedet for Thomas, og ham har jeg talt med. Jeg tror egentlig ikke, der er så meget at berette siden sidst. Jeg kan måske nævne for jer, at vi har etableret en følgegruppe i MENA, som jo så følger med i udviklingen på det her område. Altså, hvis der skulle gå hen og ske noget, så følger vi med. Det er utrolig nyttigt. Det er noget, vi kan lære af, og det er jo også en del af formålet med de her statusmøder, nemlig at vi lærer af hinanden. Og hvad med jer? Jamen, jeg er sådan set meget enig i alt det, Susanne fra MENA hun lige har sagt, og jeg tror da også, at det der med den interne følgegruppe, det er da helt klart noget, jeg vil tage med mig tilbage til mit kontor. Altså, jeg synes i det hele taget, jeg må også rose formanden, jeg synes i det hele taget, at de her statusmøder, altså det er utroligt godt, ikke? Fordi vi videndeler. Vi taler hele tiden om, hvad der skete i sidste uge, eller for 2 uger siden, eller for 3 uger siden, og på den måde så er vi alle sammen hele tiden opdateret med alt det, der er sket. Og det er jo utrolig vigtigt i en organisation som vores, så stor cadeau til formanden. Jeg er meget enig i den udlægning. Situationen den ændrer sig hele tiden. Der er masser af flimmer, masser af støj, og jeg fornemmer også en lille smule skuld, hist og kist. Og derfor synes jeg, at det er især meget vigtigt, at vi er helt skarpe på det her område. Ja, jeg er sådan set meget enig. Jeg synes sådan set, at det hele er blevet sagt, så jamen, jeg har i princippet ikke så meget at tilføje. Okay, to kort pointer, og så måske en kort anekdote fra dengang jeg var student i L1. Det får mig til at tænke på det her. Tak til alle. Jeg synes virkelig, det her bekræfter værdien af det her forum. Der er masser af erfaringer at dele. Vigtige erfaringer, som vi skal samle op på, og jeg synes, det er absolut nyttigt. Og jeg tror egentlig, at vi med det kan gå videre til sidste dagsordenspunkt. Eventuelt. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har noget. Måske kunne vi tage en ultrakort bordrunde for at komme ud og samle de sidste guldkorn op. Ud i alle krogene. Få de sidste ting med fra mødet. Og ja. Nej, hvis det ikke andet. Det skulle selvfølgelig lige være at sige tak til formanden for indbydelsen. Det har været, synes jeg, et meget, meget vel styret møde i dag.
Så stor ros til formanden for god orden. Ja, nej. Jeg ved heller ikke, jeg har vist heller ikke rigtig sådan, så meget mere at sige. Altså. Og det skulle måske lige være, at næste uge, der holder vi sådan et internt summemøde i mit kontor. Og der vil jeg da tage utrolig meget af det, vi har drøftet i dag, med mig videre til det møde. Så tak for det. Tak for jeres input. Jeg tilføjer, at jeg er helt enig i, hvad I har sagt alle sammen. Og jo, hvis der lige er noget, jeg skal sige kort, så er det da, at jeg synes faktisk, at vi har fat i noget af det helt rigtigt. Ja, det synes jeg. Jeg tror faktisk, at jeg vil lade Julius Nyette få det sidste ord fra Evald, og det var altså til den anden panafrikanske kongres i Nouakchott i 1976. Nyette, den beskedne mand, som han er, stiller sig op på talerstolen og siger de bevingede ord, Nujambe, Uhuru, Nujambe. Og I kan forestille jer stående bifald i salen der i 76, hvor der har været sådan sidren i virkeligheden, elektrisk. Ja, undskyld, jeg bliver nødt til at løbe nu. Jeg skal lige op og afrapportere fra et møde, jeg var til i går til min afdelingschef, så jeg bliver nødt til at smutte. Men tusind tak til jer alle sammen. Det var enormt nyttigt og stort ro til formanden. Jeg ser frem til det videre samarbejde. Tak for det. Virkelig tak til alle. Jeg synes, det har været et rigtig, rigtig godt møde, og jeg vil sige særlig tak til udtjenesten. Det er travlt derude, men det eneste, der er tilbage, det er at aftale næste statusmøde, og jeg kunne forestille mig næste uge, samme tid, samme sted. Ja. Og Anja, du har styr på referatet? Hvad? Hvem? Jo, referatet? Jo, det kommer straks. Altså, vi taler bare med kort beslutningsreferat, eller